Er dig og Anders kærester? Er dig og Anders kærester? Er dig og Anders egentlig kærester? Undskyld, jeg spørger, men er dig og Anders kærester? Så bliver du kærester, men... Er Anders og Morten kærester? Hvornår kommer videoen, hvor jeg fortæller jer kærester? Altså, det er sådan hele tiden, vi får beskeder om, er Anders og Morten kærester? Nej, det er vi ikke. Men så tænkte Anders og jeg, men hvad hvis nu vi var kærester? Så vi har faktisk skrevet en skets, der omhandler det her med, hvis mig og Anders faktisk var kærester. Hvordan ville det så se ud? Jeg vil lægge rigtig meget tid til dig, fordi jeg vil bare prissætte every moment vi har, ikke? Jo. Altså virkelig nyde vores selskab, og du vil være sådan der, fuck det der. Ja, yeah, I don't care about you, agtig. Skat! Jeg er hjemme! Allerede? Havde du ikke først fri kl. 9? Jamen jeg tænkte bare, at jeg kunne tage lidt før fri, så vi kunne hygge med chips og drinks. Du har ret. Det er også meget mere vigtigt at spise chips, end at få mad på bordet. Og så vi lige pludselig ender i en eller anden havnecontainer. Fordi arbejde er jo ikke super vigtigt, når man kan sidde og spise chips på en helt almindelig onsdag klokken 4. Hvor, by the way, alle andre arbejder. Babe, ikke så mopset. Det er din yndlingschips. Tak! Okay. Så går jeg bare en tur. Helt alene og frustreret. Imens tårerne triller ned af mine kinder. Og jeg ved ikke, hvornår jeg kommer hjem igen. Og hvis det bliver mørkt, så skal du ikke blive bekymret. Og ja, jeg ved godt, at jeg er bange for mørke, men du skal slet ikke blive bekymret. Og hvis det bliver nat, så er det nok fordi, at jeg er blevet kørt ned, eller slået ned, eller taget til fange. Men det skal du altså heller ikke bekymre dig om. Fordi at nu skal du bare tænke på dig selv. Fordi at arbejdet er jo vigtigst af alt. Det forstår jeg godt. Sagde du noget? Jeg tror heller ikke, vi er sådan nogle typer, der bliver enige om tingene. Vi er meget forskellige personer. Det giver faktisk ingen mening, vi er venner. Nej. Vi vil to vidt forskellige ting og sådan. Ja, så jeg tænker, hvis vi sådan skulle ud og købe noget, så ville det være meget... Ej, babe, jeg har sådan glædet mig til i dag. Jeg har bare slet ikke kunne sove i nat. Ikke fordi vi kan nogen seng, men jeg har bare sådan glædet mig til at shoppe. Rolig nu, babe. Det er slet ikke sikkert, vi finder en seng i dag. Oh my god, se lige den her seng. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Se lige den her seng. Morten, kom og mærk. Morten, mærk. Morten, kom lige og mærk. Morten, Anders, den koster 95.000 kroner. Og det har det her op- og ned-funktion. Og så er den bare mega blød. Oh my god. Den er miljøvenlig, Morten. Benene er lavet af stål. Man har tænkt på at bevare regnskoven. Du ved, vi allerede i forvejen spiser for meget laks. Jamen, hvis du virkelig vil have sengen, så må du jo købe den. Vent. Hvorfor splitter vi ikke? Fordi jeg hellere vil have en billigere seng. Det er det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Ved du ikke, hvor mange timer man bruger i en seng? Din ryg kommer til at ligne en hula hopring, hvis du bare ender med at sove i en gammel, billig seng i 2 år lige pludselig. Ja, jamen så lad os da bare bruge alle vores penge. Ja! Hvad skal vi da også med en sofa og et bord og en stol, når vi kan købe en seng, som vi alle sammen kan sidde i med alle vennerne? Jeg glæder mig da virkelig meget til juleaften med familien, hvor vi alle sammen kan sidde i sengen og spise flæskesteg. Jamen, skal vi så ikke have den? Men jeg tror faktisk også, at jeg vil være sådan en meget jaloux type. Du er nok bare lidt mere all-around guy. Lidt rundetrunde. Ej, skal vi ikke spørge ham, din ven Jesper? Altså ham den lækre. Om han ikke lyst til at tage ud og spise i morgen aften? Kan det passe, at jeg har hørt ordet Jesper 3 gange fra din mund i dag? Altså hvis du tænker på, da jeg ringer til ham i morges og sagde hej Jesper og farvel Jesper. Og så lige nu, så ja. Jamen, du kan lige så godt bare sige, at du gerne vil flytte ind med ham, så. Nu så jeg tænker på en virkelig frøden æggesandwich. Og lige pludselig til at have en ny kæreste. Hvad tror du selv? Sidst vi var sammen med ham, der så jeg, hvordan du bare nærmest savlede over ham. Jesper, har du fået ny frisyr? Savle, savle, savle. Ej, babe. Du er unfair nu. Du ved, du er den eneste ene for mig. Du er smuk. Du har flotte øjne. Du er fabulous, babe. Du kan stole på mig. Og mig og Jesper, vi bliver aldrig en ting. Han er også sådan lidt for fjamset til mig. Han er ret fjamset. Han er faktisk ikke engang pænere end mig. Han er ikke pænere end dig, nej. Men kan vi ikke invitere ham der at bo? Altså ham den høje tynde.
Mm. Jeg tror, jeg vil være meget følsom. Jeg er jo en meget følsom person, hvor du er lidt mere ice cold b***. Ja, jeg er bare sådan lidt mere, nå, nå, ja, ja, okay, isen smelter, lart, don't care, I did it. Har jeg nogensinde sagt til dig, hvor meget jeg værdsætter, at du altid lytter til mine problemer? Hvad? Men det er også bare fordi, at jeg føler ubehag. Alle prøver bare at kigge for meget på mig, og det er som om, de ikke ved, at jeg er et forhold. Og så føler jeg mig også bare misforstået, fordi det er jo ikke dem, jeg gør mig lækker for. Det er jo min kæreste. Jeg føler bare, du er den eneste, jeg kan sige det her til. Du har altid så gode råd. Ej, har du købt sandwich med æg? Jeg kan slet ikke tænke på mad lige nu. Alle mine problemer overskygger mine tanker. Men du ved bare, jeg hader æg. Jeg er bare så glad for, at jeg har mødt dig. Du er som en fast klippe i det åbne vilde hav, der altid vil redde mig fra de vilde bølger, der vil tage min krop. Jeg er der selvfølgelig altid for dig i de 4 timer, jeg ikke arbejder. Men jeg er også mega splittet, for nogle gange føler jeg mig bare overset. Men du er heller ikke særlig pæn i den der grå trøje. Du bliver lidt bleg i de lyse farver. Jeg tror, jeg er bleg, fordi jeg har det dårligt. Ej, fy for satan, har du købt en til med æg? Nu går altså han hen og en pizza. Det er okay, babe. Så sidder jeg bare her, alene, på grænsen til at bryde grædende sammen. Men tag lige nummer 11 med til mig. Det var sådan, vi kunne forestille os, vi måske ville være som par. Mm. Måske pyntet lidt ekstra på, ikke? Skal lidt lære krydderi. Der skal lidt krydderi for... Lidt salt times. Ja. Hvis I vil gerne se en part 2, så kan I jo smide et like. Så, tak fordi I gad at se den her sketch. Det er min video, ikke? Vi synes, det var ikke. Vi skal også lige congrats for den her, for at have rundet 400.000. Nå, okay. Nej, jeg synes, det er mega sejt. Du er ret sej. Tak, Anna. Ej, Anna er sådan... Anders, jeg kan slet ikke bevæge mig, men jeg kan slet ikke. Vi ses. Ha' det godt. Vi ses. Ha' det fantastisk. Hej. Hej, hej. At du altid lytter til mine problemer. Den er god. Oscar times. Hør. Mads Mikkelsen alle sammen. Hvad? Ej, ikke så. Okay, ikke så ondt. Okay, sådan hvad? Jeg var sådan, hvordan b***? Det bliver så flæk en sketch, det her. Jeg kan simpelthen ikke klare det. Nu så jeg tænker på en virkelig froderen æggesandwich. Babe, nu så jeg tænker på en virkelig froderen æggesandwich. Nu så jeg tænker på en virkelig froderen æggesandwich. Morten, du må ikke grine. Nu så jeg tænker på... Nu så jeg spiser en virkelig froderen. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Men det er også fordi, at jeg føler...